skylder mig penge. Og alkohol. Du får dem snart. Jeg har det fint med mig. Hvordan fanden skal vi skaffe de penge der? Jeg ved ikke, vi skal kraften stærk. Dyrke jorden som bonde, blev synlig på naturen også ændret. Mennesket blev herre over naturen, fordi det kunne omforme naturen ved at opdyrke den. Ved fabrikkernes og industriens fremkomst blev udnyttelsen af naturen langt mere opfattende. Vi skal fandme skaffe de der penge der. Jeg ved ikke, hvordan skal vi skaffe dem? Jeg ved godt, vi kan fandme ikke snakke om det her, der er alt for mange. Okay, vi tager dem til mig efter skole, okay? Nå, du der er travlt. Er der nogen hjemme? Nej, der er ikke nogen hjemme. Far er stadig på arbejde. Ja, du har jo nok hørt fra Eddie, at vi skylder om 4.000 kroner. 4.000? Ja. Virkelig så meget? Ja, så meget skylder vi. Så hvordan vi skal skaffe? Ja, jeg ser kun én mulighed, vi kan gøre. Jeg kan ikke gå bankrøveri, så jeg er nødt til at begå hjemmerøveri. Så lad os komme gerne. Ja, lad os gøre det. Kom. Bare håbe, der ikke er nogen hjemme. Jeg kan ikke se nogen. Er nogen inde i huset? Jeg har tjekket det i flere uger. Jeg kigger lige ind i ordet, og så er der nogen hjemme. Jeg har nogle ting, der vil hjælpe os. Cool, mand. Handsker det hele for at rejse. Jeg har fået sagen, du skulle da kunne se det også. Så er nogle værdifulde ting. Prøv at se, der er mobiler, pumper og penge. Nå, der er der også. Så tror du noget? Ja, bra. Der er en diamant her. En kæmpe stor. Den med. Lige en halv. Den er herinde, kom frem. Lagt til herinde. Kom afsted. Fuck, man løb! Nu ud! Fanden sag! Skål nu, mand! Skål!
Okay, jeg ringer til dem. Ja, Rasmus. Vi vil gerne bestille en truck til at hente lige. Ja, jeg kommer ud. Hallo, Alex. Ja, Rasmus, vi vil gerne have fat lige her. Nu skal du betale for det. Okay? Kom frem med pengene. Jeg tror ikke lige, at jeg kan tage det her alene. Jeg ringer sgu til truck, Kenny. Ja, jeg kommer nu. Jeg tror, Kenny. Er varm? Jeg tager i fast, så åbner jeg for det så. Du skal bare finde et sted at dumpe ham. Jeg har et godt sted nede sådan. Far, du åbner! Okay! Hej. Det er god tid. Hvad er det galt? Jeg snakker med Philip og Rune.